Halløj, og velkommen til. I dag skal vi prøve dette game mode. Team up, Aloy og Lara. Men vi er kun Lara, fordi Aloy var på ferie. Eller, der er ikke nogen på at spille med. Så jeg spiller det selv. Men det skulle være noget med, som det står her. At der er kun buer og pistoler. Duelpistoler. Sådan som jeg forstod det. Hvilket... Det betyder ingen shotguns. Hvilket igen lyder... Altså bare det i sig selv... Lyder meget mærkeligt. Altså man kan ikke spille foran nogen shotgun. Eller kan man godt, men... Ja... Yeah. Altså så bliver man mindst ikke one-bombet. Fordi jeg er ret sikker på, at det max sådan dual pistol skal skade i hovedet. Det er ikke 70 eller sådan noget. I don't know. Vi finder ud af det. Det skal nok blive godt. Det tror jeg. Ja. Yeah. Simpelthen. Og så fordi jeg ikke har nogen venner. Så er jeg taget backblacket. Sådan. Det kan være derfor, jeg har nogle venner, for jeg kan ikke få noget snak. Så har jeg taget backblinket på, det ligner et ansigt. Fordi så kan det være min jeg kan slet ikke snakke. Så kan det være min ven. Ja, det er håbløst. Sådan er det at være jyde nogle gange, så... Ja. Det er med, at jeg skal snakke sådan normalt dansk, når man optager video. Det skulle lidt være sådan mærkeligt nogle gange. Fordi når jeg går sådan derhjemme og snakker med min familie, så snakker jeg sådan meget vestjysk, eller ikke? Ja, der er nogen, der snakker meget mere vestjysk end mig. Men det er det alligevel sådan lidt. Man skal lige vende sig til, eller det, jeg har vendt mig til det, men jeg glemmer det bare nogle gange alligevel, altså. Når jeg er træt og sådan ting, så glemmer man det rigtig meget, og... Ja. Okay, hvad står der her? Du skal bruge loot fra dyr og teknologi, så det vil sige, mechanical passer noget til upgrade våben. Alt kan blive upgraded til legendary. Man skal holde øje med de der dyr. Jeg har ingen idé om, hvor jeg skal lande henne. Vi kan lige pushe for en tak, det havde jeg lige lyst til. Vi lander... Dernede. Wait, hvorfor jeg... Wait! Jeg skal flyske ind! Nå, så meget for det der. Okay, så... Jeg går ud fra, at så hvis man, jeg havde en duo-ven, så havde han haft Lara Croft skinne på. Så det vil sige, at dem der, der er også en Aloy der, og der er en Lara der, og... Okay, så de er sådan i match. Ja. Ja. Så hvis man... Jeg ved, at jeg prøver at sige igen. Snakke, det er ikke nemt. Men hvis jeg nakker en Aloy, så ved jeg, at for jeg skal nakke markeren, så skal det være en Lara. Går jeg ud fra. Okay, der er også normalt key. Nej, det er der. Nå, Okay, så får man mechanical part i kister. Hvordan får jeg så et pistol? Det er sikkert den, som er så er Lara. Pistol, så vil sige, at det er... Jeg har kun bue, eller hvad? Så det er noget, du ikke kan lide at se. Så skal man bruge 4 for at upgrade den én gang. Altså, jeg er nødt til at skære en mechanical bue. Så jeg kan one-shot. Så skal jeg sådan noget liv. Ikke? Og herved, så får vi nogle mechanical parts, og så fighter vi, når jeg har en bedre bue. Ja, se, det der det er også træls. Ja, hun har skjold. Det er noget rigtigt til noget. Jeg har også skjold. Nå, vi løber herud, eller hvad? Så hende der, hun har sikkert... Hun har pistoler. Men så kan jeg, hvis jeg nakker hende... Så kan jeg jo vel jojnke hendes pistoler. I guess. Jeg håber rigtig meget, hun dropper dem. Okay, nu kan vi upgrade den. En gang. Okay. Men jeg har sådan... Og det er bare normal makeshift, for det, ikke? Jo. Vi upgrade igen. Så bliver det en mechanical bow. Skal jeg vel bruge Nate til upgrade igen? Nej, det skal jeg ikke. Good word. Ej, det er uheldigt. Det er også godt, han stadig står FK. Jeg er stor fan. Men så har han jo også bare en bue. Det er jo den forkerte, jeg har nakket. Her er en upgrade bue. Og pistoler. Ej, det er jo ikke fedt. Tak. Tak Martin, stor fan. Ej, det er ikke så godt. Det er lige værd, jeg skal lige have et eller andet. Noget der kan skyde den her boom. Så. Bring it. Ja, meget bedre. Okay, harpoon, det er jo strong. Det er jo mega strong. Altså sådan virkelig, okay, det var ikke engang shockwave boot, de havde. Okay. Havde hun vel... Har hun droppet ikke sin...
Okay, man kan ekstra pile dog. Hvorfor får jeg ikke hendes pistoler? Det synes jeg er irriterende. Jeg tror, jeg skal lande et sted som herude. Så jeg kan nakke en masse af de der tønder og forhåbentlig få... ...på dem. Det tror jeg, der er planen. Okay, jeg går ud fra, at det er bare fire, jeg skal bruge igen. Så får jeg en explosive boo. Okay, så er en first shock boo. Wait, hvad er det? Åbenbart ingenting, I guess. Men se her, jeg har lyst til at fiske, for jeg vil gerne have noget mere skjold. Men det er jo ligesom, at jeg bruger alle skuddene i min shotgun så. Så det kan vi jo heller ikke af. Så vi må finde noget, nogle svampe eller sådan noget. Den flyver, den pil der. Det er heks. Den kan jeg da egentlig ind op. Jeg håber ikke, at man sælger den der. Fordi så betyder det sikkert også, at man kan købe en big pump af hende dernede. Wait. Ah, okay, godt nok. Han sælger ikke. Goodbye, have a great time. Og en træ i vejen. Du havde set det. Der rammer jeg bare ikke. Du havde set det. Der rammer jeg bare heller ikke. Du havde endnu mere at se. Hey, det er... No. Det kan ikke være begyndt. Nej. Det må man ikke sådan noget der. Det er pisse farligt. Ja, det må du ikke. Nej. Jeg kan først... Jeg kan udenom den der. Hvad laver jeg? Au. Nej. Hvorfor der rammer de så godt med alle de der? Det kan jeg ikke lide. Den er ikke first shot accuracy, de der pistoler, jo. How? Fuck, der er en der. Og der... Okay, så Lara skal jeg bruge harpun mod. Den anden... Der vil jeg læse. Åh, de har selvfølgelig en flame. Nå, det er fordi, man kan følge også upgrade den med... det andet, det giver jo mening. Åh, oh, man er død. Og harpun. For problemet, jeg kan ikke rigtig se forskel på dem. Åh, oh, det var ikke meningen. Så jeg ved ikke, hvorfor der er på hvilket hold. Fuck. Ja. I fighter lige derovre, det er meget bedre. Nej, det gør I ikke, okay. Med eller nu vi er. Nej. Okay, guld duelis. De gør måske lige lidt ondt. Okay. Jeg ved ikke, hvad jeg helst vil være. Altså, fordi... Ja, der kan man gælde lidt mere inden, måske. Nej, okay, i lobbyen, der har man så bare sit eget skin på. Det er faktisk ret irriterende. Fordi... Jeg kan først se, hvilke skin jeg er på, når jeg hopper. Og der kan det være for sent, hvis jeg har det... Vi lander hernede, uanset hvad. Så har jeg harpuner. Jeg er allerede igen. Okay, super. Det må være tilfældigt. Det kan ikke passe... Altså, jeg bliver ikke hende her hver gang nu, fordi jeg var hende til at starte med. Det håber jeg ikke. Jeg håber, jeg prøver lidt forskelligt. Okay. Så er det fint, vi lander her. Så er der masser af barrels... Siger jeg... Den harpun der. Let's go. Men det er som om, at de spawner ikke. Hvilket... Det er jo ikke så fedt. Det er jo ligesom hele min plan, der rører vasken der. Altså nu har jeg så en harpun. Det er jo altid noget. Altså det er jo ingenting. Er der en fryser? Det er der heller ikke. Ah. Dem der skal heller ikke lige være en del af lige nu. Noget der ikke giver mening. Det er... Lara, i det altså i normale game, så laver Croft op i stealth, for hun sælger jo en bue. Hvorfor bruger hun så pistoler? Ja. Det er jo et stort spørgsmål. Jeg skal bare skaffe nogle mechanical parts. Jeg skal kunne one-shot med buen, eller så er jeg fucked. Det er damage. Åh, oh, det er også damage. Det er damage også. Fuck! Okay, du... Okay, what? De skader meget. Og på... I... What? Okay. Okay, nu vil jeg gerne prøve duelis. Dommer. Må jeg lige prøve at få duelis? Thank you. Men hvad kan hun crafte sin duelis ind til? Er det bare bedre? Fordi der... Der er vel også både... Altså med primal og med... Med de andre mechanic. Men hvad fanden er forskellen? Jeg er ret nødt til at lande sådan nogle lorte steder, hvor jeg er nødt til at lige kan... I hotdrop, så lander vi her i stedet, for så kan jeg få noget fuldt liv. Og så kan jeg forhåbentlig... Ej, please say, jeg Lara. Fucking hell! Hvad styrer det? Det kan da ikke passe, at jeg bliver hende hver gang. Hvis der er gay. Det havde jeg også gjort. Det havde jeg gjort ikke. No mind. Okay, det var bare en anden. Hvordan ved jeg at bruge mig?
mig der. Found him. Inden. Vi tager Mads. Hun havde lidt. Jo. Ja. Wait. Oh. Hun skød. Hun troede mig. Oh fuck. Ja. Kom så. God bump. Hvad fanden hedder du? Gør noget. Let's go. Det, så havde det været mega fedt, hvis hun så havde droppet mig, hvad hun havde ikke. Det havde været lækkert. Fuck, jeg fik et chok. Wait, man kan også have stinku. Uha. Men der er ikke noget i den der. Åh. Oh. Jeg fik et chok. Så det må være fedt. Jeg må sige, jeg kan være mere træls på afstand, hun kan, men altså. Hvis jeg ender en endzone med hende der, så er jeg jo død. Altså. Det kan vi ikke gøre med en bue. Ikke uden harpun i hvert fald. Jeg tror måske det var hende. Den. Ham. Med den der sådan duel. Men der er nok også flere, fordi der er jo hold tilbage. Der, jo, det er mig også. Nej! Jo, det er et hold og så tre solos. Jeg kan det egentlig ikke. Oh, Shilo. Vældig lå. Åh, let's go. Hun har en shotgun til mig. Det var meget sødt af hende. Ja, det er okay med det, det der. Det er så skuffet her med 5 harpunskud og en bue. Og please lige connect. Okay, det er knocked. Nice. Wait, anyway, han fik den begge to. Jeg ved ikke hvad jeg laver, fordi jeg kunne ikke nå at poppe det medkit her. Jeg er på en fange dernede. Åh, ja, der sker vi. Det er godt, han ikke har noget liv, fordi jeg var død før ham, tror jeg. Hvis det var. Okay, jeg har ikke tid til det medkit, jeg har en hat. Okay, altså til sidst. Der var jeg glad for, at jeg hoppede ind og pikkede sammen der og fik en harpun. Selvom jeg fik ikke rigtig brugt den så meget, jeg byggede bare og holdt mig i live. Men en harpun til allersidst. En harpun, en bue, det er... Oha, det er ikke... For eksempel, man kan ikke have to. Hvis jeg kunne have haft både sådan en normal en og en stink, for eksempel, til at være irriterende med. Så kunne det være noget andet. Men jeg er nødt til at have den der, fordi jeg skal kunne one-shot. Hvilket... Det gør det lidt tricky. Det gør det altså. Nu vil jeg gerne prøve at være Lara. Miss Lara Croft. Nu har det været 3 for 3 med hende her. Hun er også fint nok, men jeg kan godt tænke mig at prøve nogle duelies. Ah, fuck! Prøv at gå ud i lobbyen efter. Nu lander vi bare lidt dør. Pickaxe fighter en eller sådan noget. Nu prøver vi det. Nu gør vi det her. Nu går vi ud i lobbyen. Lige match. Og så må den give mig den anden. Jeg kan høre, den lander styr. Ikke fordi, at partylederen bliver hende der, vel? Og jeg ikke kan blive Lara, fordi at... Det håber jeg ikke. Nå, jeg prøvede at undersøge på Twitter for at finde ud af, om der var en eller anden måde at fixe, at sådan, man kunne blive det forskellige. Der var ingenting. Men jeg fandt ud af noget andet, som det ikke noget, jeg selv kan styre. Men man kan åbenbart godt få de der legendary våben ved at snakke med NPC'er, hvis man er rigtig, rigtig, rigtig heldig. Så jeg tænker, det skal da prøves. Så hvis jeg nu lander i... Hvor fanden... Her, og så løber... Jeg skal jo snakke med en del, for jeg kan være heldig nok til at få et eller andet godt våben, jo. Ja, ham der, altså han fik en guldpompe at snakke med ham kyllingen. Og altså, guldpompe i det her, det kan noget. Det er også fordi, jeg har fikset det nu, det ved jeg ikke, men det har været en ting i hvert fald. Men det er også fedt nok. Jeg har heller ikke lyst til at prøve de her duelies alligevel, så det... Ja, det er overvurderet. Der er ikke nogen karakter her. Hvorfor Nå, nej, jo hende der... Og det er ikke en af sæsonen, hende der Christina, hun var her. Eller det er sæsonen før. Wait, han er heller ikke. Men jeg har sgu da set karakter. Er det lige blevet fjernet, eller hvad? Hvem fanden er det ellers? Der er ham heroppe, men... Det går, det er kun dem fra Battle Passet, der ligesom er der.
Er det, man kan duellere på en eller anden... Nej, what? Han er heller ikke. Det kan godt, at de bare lige har hotfixet, og så fjernet NPC'erne. I guess. Jeg føler, det måske ikke er ret uheldigt, det game, fordi jeg er da åbnet. Jeg har set 10 keys og sådan noget åbnet, men jeg har ikke fundet en tarpun. Det er jo ikke så fedt. Hun er heller ikke... Det går, at de bare har hotfixet og fjernet dem. Det synes jeg, der er lidt ærgerligt. Det er nu er der sådan en der igen. Hvad er det? Er det ikke hendes backbling her egentlig? Er det ikke hende, der har den? Ja, det er nu med noget at gøre. John siger, han er sgu også gone. Ej, det er et træls hotfix, synes jeg. Der er en bil, og jeg har ikke en harpun. Don't see me. Don't. Ja, de kører ikke helt pænt, men de så mig ikke godt. Hvordan er puen? Helt ærligt. Det, altså, jeg åbner så mange kister i det her game. Det er helt vildt. Og der er bare keine harpunes. Okay, så man kan godt have på sådan en. Ved du hvad? Jeg havde en harpun måske. Den. Ja. Jeg er ikke god til at ramme headshots. Det synes jeg, det er virkelig svært med en bue på lang afstand. Det er ikke ligesom en snipper. Nå, derind. Han blev også nok ren for hver hold, der nok. Det er meget bedre. Evighed og smadret det der med dynamit, og... Ah, no mind. Vi skal ind. Det var værd, vi skal ind. Jeg kunne ikke flække på. Det gik måske lidt galt, da jeg manglede det lige en væg. Åh, det er derfor, jeg kan have pistolerne. De er så strong i forhold til, når man skal ind på close range. Men når man misser med sin harpun, så... Okay, ved du hvad? Vi skal være Lara nu. Altså, nu har jeg været hende her i 4 games. 4 games. Så det... Hvad er det, jeg ramte af det der? Den er hurtigt lige at flytte sig. Jeg kommer med den. Så det er en fed idé der. Ja, der kunne det være lækkert, hvis jeg havde nogle pistoler. Det kunne det altså. Hvis jeg bare havde nogle pistoler, så kunne jeg forsvare mig. Det havde været meget bedre. Det har jeg ikke. Så må vi gøre noget. Det er også bare et fedt sted det her. Altså, det er nok mit yndlingssted på mappet det her. Det er jo lækkert. Det jeg savner. Jeg tror aldrig, at jeg har været hernede før. Er det? Jo, jeg måske, der måske være en endzone hernede før. What? Ja, så mangler bare noget skjold. Nu kan jeg så ikke finde folk. Jeg har kørt hele vejen op fra... Kan jeg gøre nogle skjold til mig der? Næ. Jeg var allerede op omkring Dirty. Nede på gennem Lazy. Nu er vi her. Jeg kan ikke se folk. I gemmer sig sgu. Det kan jeg også godt forstå, fordi hvis jeg så, hvor base jeg rammer en harpun i sidste game, ikke? Så... Oha! Så havde jeg også løbet. Au! Ja, det er fedt. Nej, jeg mistede! Oha! Jeg kan godt lide det med, at jeg lavede med buerne med, at den ligesom skyder hurtigere nu. Ilene, så det er faktisk nemmere at ramme. Ja, yeah, men altså... Ordentligt set. Måske er de her to. Nu er det en. Han... Wait, så er i stormen, han.
Så er jeg i gang med at søge skud efter. Oh fuck. Det kan vi ikke lige være en del af. Hvorfor kan jeg ikke? Hvorfor kan man ikke det? Nå, okay. Den anden vej. Åh, jeg er stupid. Et godt. Der er så ikke så mange skud tilbage. Hvilket, det er lidt ærgerligt. Der er en tilbage nu. To skud og en bue. Ja. Please, at han også er en bue gamer. Som bare er tvunget af spillet til at spille med en fucking bue. Det er han selvfølgelig ikke, fordi why should he be? Wait. X. Ah, dommer. Jeg skal ikke choke igen. Du gør så ondt, hvis du rammer, det der problemet. Jeg skal lige... Ja. Nice. Der er ikke nogen mats. Jeg har lyst til bare at get ind med harpoonen, men vi så, hvad der skete sidst. Nu tager vi lige stille og roligt. Ja, det er... Ja. Noget... Ja, hun er nok ikke... Ja. Ja, vi... Ikke noget déjà vu. Det er ikke... Nej, det er ikke... Nej. Også fordi jeg kun havde to skud. Og hvis jeg ramte to væg, eller sådan noget, men jeg ved godt... Byggede hun ikke, så det går, at hun ikke... Der er flere mats. Men... Det skulle jeg sgu ikke satse igen. Puh. Altså, det er et meget grinerende game mode. Men det kunne også være fedt, hvis man kunne prøve at være hende den anden. Okay. Nu er det spændende. Vi, videoen, altså... Vi prøver et game mere. Men hvis jeg bliver hende igen, så, så stopper vi. Så... Så er det jo spændende, om spillet gerne vil mig til at fortsætte, eller om jeg vil have, at jeg skal lukke. Så det finder vi ud af. Nu laver vi også Lara i moden her. Game. Be very nice to me. Wow, det er ikke nice, det. Det er bare game med bims og sådan noget. Hvad er det for noget? Nå, please. Tak fordi I ser med på den video. Hvis I kunne lide den, så vil jeg gerne like og abonnere på kanalen. Hvis jeg kan få pris på. Jeg havde hende her, så... Ja, så må jeg også godt like. Ja, like for at have hende her. Om man ikke må prøve en den anden. Lortespil. Ja. Hey, have det godt. Hej.